Hvordan er det at blive mor til en rose? Det er dejligt. Altså, nu hedder denne her rose jo fru Nørby, så det er jo sådan set lidt mere mærkeligt at blive mor til sig selv, kan man sige. Men det er jo et sjovt navn at vælge, så jeg er bare glad. Har du været navngiver til en rose før? Ja, en af Rosa, Eskelunds roser har jeg købt før. Ja. Du får den hjem i haven. Hvad kommer det til at betyde for dig at få en lille... Jamen for det første mindes jeg jo denne her tid, hvor vi er her i Odense. Og så er det jo en ordentlig rose at have sin have, det kan du jo se. Så det tror jeg, vi alle sammen gerne vil have. Hvad er det smukkeste ved blomsterne? Mystikken, videnskaben, kærligheden. Og så den specifikke blomst her, hvad er det smukkeste ved den? Prøv at duft. Prøv at duft.